Vi har i Tønder Kommune fået den helt enestående chance, at vi kan tilbyde en HF-uddannelse, der er målrettet til dig, som kunne tænke dig at læse til pædagog. Den her HF-uddannelse tager et år, og den passer lige til, at du kan søge på seminariet, når du er færdig her. HF-uddannelsen vil du tage herude på VUC Syd i Tønder, i de her store, fantastiske omgivelser, sammen med dine nye studiekammerater. Som pædagog har du rigtig mange jobmuligheder. Vi arbejder med mennesker i alle aldre. Vi arbejder blandt andet i vuggestuer, børnehaver, skoler, skolefritidsordninger, døgninstitutioner, bofællesskaber, beskyttede værksteder. Vi arbejder som konsulenter og vejledere og meget, meget mere. Når du er færdig her på HF og er kommet ind på pædagoguddannelsen, så er det sådan, at på pædagoguddannelsen veksler du mellem at være på skolen og være i praktik. Og når du skal i praktik, så garanterer vi her i Tønder Kommune, at der er en praktikplads. Vi har i Tønder Kommune brug for flere fantastiske pædagoger, så jeg håber, at du bliver min nye kollega.